De der tre gårde. Ja, dem der ude. De der tre der, ikke? Man så, hvordan de kørte rundt her, ikke? Langt, langt ude. Kør ind. Og de var, hvad var de ude på 25 meter eller sådan noget? Man kunne sagtens have skudt dem. De var nemme. Det viser bare fordelen af at kalde ordentligt. Ja. Du kan se, hvordan man kan kalde gokkes hele vejen rundt. Og ind på stive vinger.